Transport. Skal bussen køre direkte og hurtigt mellem de større byer, eller skal den også omkring de mindre byer? Der er rigtig mange i Danmark, der er afhængige af offentlig transport til og fra skole, arbejde og fritidsinteresser. Tal viser, at jo længere tid unge skal bruge på transport til en ungdomsuddannelse, jo større er risikoen for, at unge ikke gennemfører den. Derfor spiller de regionale busruter en afgørende rolle. Men det er dyrt at have busserne på vejene. Derfor er politikerne nødt til at prioritere både hvor og hvor ofte busserne skal køre. Vælger politikerne hurtige ruter mellem større byer, betyder det, at bussen springer de få passagerer i de mindre byer over. De har derfor ikke tilbud om offentlig transport. Vælger politikerne ruter med mange stop i mindre byer, betyder det til gengæld, at de mange passagerer fra de større byer får længere transporttid hver dag. Hvad skal de regionale politikere prioritere højst? Skal der køre flere regionalbusser på direkte pendlerruter mellem de større byer, hvor der er mange passagerer? Eller skal der være god dækning med regionalbusser mellem både større og mindre byer, så alle borgere har et brugbart tilbud om offentlig transport?